Bare dem, der gerne vil forsørge sig selv og sin familie, og dem, der så vil skabe nogle kæmpe virksomheder. Og hvis I gerne vil vide, hvad regeringens iværksætterråds anbefalinger er, så kan I google det anbefalinger fra iværksætter. Eller læse den 56-siders lange rapport. Det kan også gøres kortere, ja. Hvad siger du? Ja, men, jeg vil sige, jeg skal lige sige tusind tak til Louise Erdmann Baumsgaard, som er kendt fra Susi-kædlet, Susi Lersol og Serieinvaler og Business Angel. Og så er det dig. Altså jeg vil sige, at nu man nok ikke lige kan vente på, at der sker en politisk revolution på alle de punkter, vi gerne vil have ændret for at sende damp i de tungere kædler, så synes jeg, at hvis man kun skal vælge én ting, så skal vi have det på skoleskemaet tidligere i folkeskolen, sådan at når man kommer hjem til sin mor og far og siger, at jeg vil gerne være noget andet end det, alle de andre er, eller også så ved jeg det ikke rigtigt, fordi jeg er nok lidt skæv, falder jeg udenfor, hvad gør jeg? Hvordan får vi iværksætteri i talsat så tidligt som muligt som en del af en naturlig måde at leve sit liv på? Tak skal du have. Og det er måske et af de råd, som der er kommet fra regeringen, som vi nok kan være enige i, er meget godt det der med at sætte iværksætteri på skoleskemaet. Tusind tak, Jette Bjerrum, giv hende en hånd. Direktør i Tracer Pharma og en af de få kvindelige investorer, vi har herhjemme, og Business Angel. Og så er det dig til sidst, Lars Tvede. Er du blevet påvirket af noget, du har hørt, eller hvad tænker du? Nej, altså, jeg vil bare sige, at vi har snakket om en hel masse emner, som jeg havde i tankerne, jo skatter og regler osv. osv. og uddannelse. Så jeg vil bare tilføje noget, som der ikke er blevet nævnt. Og det ene er, eller jeg er i hvert fald ikke nævnt ret detaljeret. Det ene er, at når det offentlige garanterer, at man kan få sygesikring og garanterer uddannelse og garanterer andre ting, og så selv siger, at de selv skal lave det gennem statsmonopol, så er det afsindelig mange penge, som bliver brugt på noget, som ikke skaber noget innovation. Og hvis man i stedet for lavede en kuponøkonomi, således at folk havde ret til det, men at det blev leveret af private institutioner, så ville man jo få en masse iværksætteri, fordi vi ligger i konkurrence med hinanden. Og det er ikke noget, der tager noget fra nogen. Det er ikke noget, vi skal bruge flere penge, så det bliver billigere, og det skaber iværksætteri. Og i Schweiz, hvor sygesikring er privat og øvrigt er formodentlig verdens bedste, har det været medvirkende til, at Schweiz er blevet verdensførende inden for medicinalindustri og healthcare osv. Og det andet er, at meget ofte så snakker man om, at iværksætteri det kommer omkring de bedste tekniske universiteter. Det er der også noget om, men det viser sig så, har jeg i hvert fald set nogle undersøgelser, det kommer i endnu højere grad om multinationale selskabers forskningscentre. Og det vil sige, at hvis Danmark kan tiltrække forskningscentre fra de rigtig store mastodonter, så vil der komme en kæmpe underskov af iværksættervirksomheder omkring de her forskningscentre. Så det skal man ikke glemme i ligningen. Tusind tak. Giv en hånd til Lars Tvede. Partner i Nordic Eye Kapitalfonden, og I kommer til at høre meget mere til Lars Tvede her på scenen, før han kommer igen. Lige nu siger vi tusind tak, og så er der en ny gæst her på scenen om et kvarters tid.